Jeg vil underholde jer en halv times tid om nogle aspekter af den forskning, jeg selv går og arbejder med, og i den forskningsgruppe, jeg arbejder med, som er gruppen for kvantefotonik på Niels Bohr Instituttet. Og jeg vil fortælle om optisk kvanteteknologi. Og det er, som der også allerede er blevet sagt i introduktionen, en langt hen ad vejen er det et eksempel på, hvad forskning i kvantemekanik er blevet. Så faktisk synes jeg ikke, om I kan se det her billede så tydeligt. Der kommer forhåbentlig et, der er lidt tydeligere, men egentlig vil jeg gerne lige dvæle et øjeblik ved det. Det viser et materiale, som er sådan lidt glasagtigt med en masse huller i. Og grunden til, at det er interessant at studere sådan et materiale, er, at lys opfører sig på en ganske speciel måde i sådan et materiale. Så man kan, ved at lave huller i materialer, kan man styre, hvordan lys udbreder sig. Men vi er ikke kun interesseret i at styre, hvordan lyset bliver udbredt. Vi er især interesseret i de effekter, det har på enkelte fotonkilder, på lyskilder, placeret inde i sådan et materiale. Og det kan I måske knap nok se, men der er sådan en lille rød bandit der i midten, som skal forestille et såkaldt kvantepunkt. Og det bliver også nogle gange kaldt for et kunstigt atom. Det har den egenskab, at det kan udsende lyspartikler og fotoner en af gangen. Grunden til, at det er interessant at studere den her type systemer, er, at fotonskrystaller kan ændre lysudsendelsen meget radikalt. Og det, som er illustreret her, er, at hvis man tager sådan en fotonskrystal, så fungerer det på den måde, at lyset kan ikke udbrede sig i krystallen, men man kan lade være med at lave nogle af de her huller nogle steder, og så får man altså en slags bølgeleder, hvor lyset præferentielt udbreder sig. Og det viser sig at være den mest effektive enkeltfotonkilde, der findes. Men det vil jeg vende tilbage til. Så kvantemekanik er sådan i jubilæumsåret for Bohrs atommodel værd at nævne, at det ofte bliver sat i modsætning til den klassiske fysik. Den klassiske fysik beskriver de store ting omkring os, beskriver i hvert fald visse dele af verdensrummet, og de nærmeste dele omkring os beskriver den rimelig fornuftigt. Æbler, der falder ned fra træerne osv. Til små ting i gåseøjne, det vil sige i høj grad atomer, bruger vi kvantefysik. Og Bohrs atommodel fra 1913 sagde, så faktisk en lille smule anderledes uden den her, men det afgørende ved den model var, at han sagde, at i modsætning til et planetsystem, så kan elektronerne kun bevinde sig ved helt bestemte energier. Og det betyder, at de her bestemte energiniveauer, der kan kun blive udsendt lys med de bestemte energier eller farver. Så kvantemekanikken beskriver altså, hvad der foregår inde i atomerne, men beskriver også meget mere. Og et af de store spørgsmål i moderne fysik er sådan set, hvor går grænsen for kvantemekanikken? Så alle er enige om, at et enkelt atom, det er kvantefysik. Men hvad med et lille molekyle? Det er nok også kvantefysik. Det vil man selvfølgelig sige, det skal man måske bruge en kemiker, men en kemiker vil bruge kvantemekaniske metoder til det. Hvad med biologiske molekyler, proteiner, virus, eller hvad med os selv? Hvor går grænsen? Og det er der faktisk ikke nogen, der ved. Det er ligesom at forsøge at flytte grænsen for, hvor store systemer kræver en kvantemekanisk beskrivelse, en af de grænser, vi forsøger at flytte. Så en interessant ting ved kvantemekanikken er, at nogle af de fundamentale ligninger er ret simple. Nu arbejder jeg selv med lys. Lys er beskrevet ved Maxwells ligninger, og Maxwells ligninger er rigtig svære. Det er nogle rigtig svære ligninger, og det er svært at løse dem. Men Schrödinger-ligningen i kvantemekanikken, den er ret nem. Der er bare lige det med det, at hvis man tager vekselvirkninger med, så bliver det rigtig, rigtig svært. Og det bliver faktisk praktisk umuligt at løse Schrödinger-ligningen selv for et jernatom, for eksempel. Hvis man vil løse det eksakt, jamen det kan man ikke. Man kan simpelthen ikke repræsentere det. Der findes ikke en computer, der har hukommelse til at repræsentere det. Så noget af det, man har indset, er, at hvis man vil løse den type problemer, altså hvis man skal forsøge at beskrive og forstå kvantemekaniske systemer, så skal man bruge et andet kvantemekanisk system.
Og det har ligesom givet anledning til visionen om en kvantecomputer. Og kvantecomputer, det er altså en slags maskine, som bruger kvantemekaniske objekter til at repræsentere informationen, i modsætning til en klassisk computer eller klassisk kommunikation, så de for eksempel de optiske fibre, der ligger på bunden af Atlanterhavet og forbinder den amerikanske del af internettet med den europæiske del af internettet, jamen der bliver sendt fotoner igennem, men det er ikke én foton ad gangen. Det er rigtig, rigtig mange fotoner ad gangen, der udgør 0 eller 1. En anden fordelagtig egenskab ved kvanteinformationsteknologi er muligheden for at lave kryptografi, altså koder, som kan vise sig at være fundamentalt ubrydelige, eller i hvert fald for så vidt som kvantemekanikken er rigtig. Så hvis man kan vise, at kvantemekanikken er forkert, kan man bryde dem, men det er der ikke så meget, der tyder på. Så spørgsmålet er altså, hvordan kan man opskalere små kvantesystemer til store arkitekturer? Så jeg har nævnt kvantekryptografi og kvantecomputer, men der findes faktisk endnu vildere idéer, som er begynder at komme frem, om en form for kvanteinternet. Altså nogle blokke af små knudepunkter af kvantemekaniske objekter, forbundet på en eller anden måde med andre kvantemekaniske objekter. Og helt præcis, hvad det skal gøre godt for, er måske uklart, men det, der i hvert fald er klart, det er, at ved at repræsentere informationen kvantemekanisk, kan man opnå en massivt forøget regnekapacitet og også sikkerhed i kryptografi. Og det, vi er interesseret i, er en form for integreret fotoniske kredsløb. Og her et eksempel fra en af vores konkurrenter, som opererer med en lidt anderledes teknologi, men pointen er god nok, man har altså et lille integreret kredsløb, som minder om et integreret kredsløb til elektronik, men de her ledninger er ikke metal, men er lavet af et dielektrisk materiale, som er bølgeledere, og man kan så have en foton, der kommer ind her og interfererer med en anden foton. Man kan indføre et faseskift, og man kan se, hvad der kommer ud igen. Og ved at opbygge den her type struktur, kan man lave simple kvanteberegninger. Principielt set kunne man også lave avancerede kvanteberegninger, men det er der ikke nogen, der har gjort endnu. Så det, vi er interesseret i, er den her type af fotonisk krystal kvantekredsløb. Så grunden til, at en fotonisk krystal virker, det virker ved Bragg-spredning. Så det betyder i praksis, at en foton, der ser en fotonisk krystal, den bliver spredt tilbage. Jeg vil vende lidt tilbage til det. Fordi interferensen på alle de her spredninger giver en konstruktiv interferens i refleksionen. Det, vi er så interesseret i, det er at bruge de her kvantepunkter, som jeg også vil vende lidt tilbage til, placere dem i den her type struktur, hvor vi så kan udnytte, at fotonerne kan bevæge sig rundt i de her kredsløb og kan interferere. Nogle af de krav, der er netop, at man skal have en meget, meget god enkeltfotonkilde, man skal have nøje kontrol over lysstofvekselvirkningen, og man har brug for en højeffektiv kobling til en enkeltfotonisk tilstand. Normalt, hvis man har et atom siddende her eller kigger på en lampe, så vil lyset bliver udsendt i alle mulige optiske tilstande. Der er et helt kontinuum af optiske tilstande. Men det, man har behov for her, det er at koble til kun én. Så målet er altså at lave kvanteberegninger i sådan et nanofotonisk kredsløb. Igen er vi ikke de eneste. Vi har en række konkurrenter og samarbejdspartnere. Så kvantemekanik har jo altid været kendt for at være svært, og Einstein var stor modstander af det. Bohr var jo, hvad skal man sige, i høj grad gudfar til det. Einsteins indvending var, tror jeg, ultimativt religiøst er det rigtige ord, jeg er ikke sikker på, han mente, hvor, hvad skal man sige, bogstaveligt, han mente det her citat, men i hvert fald, om ikke andet, i en eller anden grad følelsesmæssigt, han synes simpelthen, at det var for usikkert. En statistisk beskrivelse af virkeligheden kan ikke være korrekt. Der må være en dybere teori. Og Niels Bohr var ikke kendt for at fatte sig i korthed, så jeg tror, det her citat, det må jeg indrømme, jeg selv har fundet på. Jeg ved ikke, om han nogensinde har sagt noget så kort. Men det andet er godt nok. Og det han sagde flere ting, men hvad skal man sige, hvis man skal forsøge at opsummere hans indvendinger her, så sagde han, at der findes ikke nogen kvantevirkelighed. Det giver ikke nogen mening at tale om det. Der er kun en abstrakt beskrivelse. Så det gælder ikke om at finde ud af, hvordan naturen er,
Fysik handler om, hvad vi kan sige om naturen. Så der er faktisk nogen, der mener, at Niels Bohr med nogle af de her bemærkninger bør regnes for en af grundlæggerne af den moderne sprogfilosofi, for han sagde nogle af de her ting før nogle af de store kanoner i den branche, så som Wittgenstein. Men det er lidt en digression i den her sammenhæng. Men det, som man altid kan glæde sig over at fortælle sine studerende, er, at hvis ikke de kan forstå kvantemekanik, så kan de glæde sig over, det kunne Einstein heller ikke. Så et meget vigtigt koncept i kvantemekanikken er partikler og bølger. Jeg er sikker på, at de fleste af jer kender til de her ting, så jeg vil prøve at gå lidt hurtigt igennem det. I den klassiske fysik er partikler og bølger vidt forskellige ting. Så to bølger, der støder sammen, jamen de giver anledning til interferens. Så hvis man tager to sten og smider dem i vandet, så kommer der ringe i vandet, og de her ringe, de bevæger sig ligesom ind igennem hinanden og laver sådan et interferensmønster. Men igen, hvis man tager store makroskopiske objekter, som for eksempel de her to skibe, og de er på den her kurs, hvis ikke de afviger fra den kurs, så vil det være meget overraskende, hvis de ligesom bevæger sig igennem hinanden på sådan en fin måde. Det forventer vi ikke, de gør. Men igen, hvad er det egentlig helt præcis, der gør, at skibe ikke gør det? Vi ved faktisk ikke rigtigt. Vi har nogle bud på det. Men i hvert fald kan vi slå fast, at bølger og partikler er fundamentalt forskellige objekter i den klassiske fysik. Så et af de spørgsmål, som man har stillet sig, og det er et spørgsmål, der går langt tilbage, det til en kontrovers mellem Newton og Huygens, mellem hvad er lys egentlig? Er det partikler, eller er det bølger? Og det kan man besvare på forskellige måder, og et eksempel er her. Et meget simpelt eksperiment, sådan set, man tager en lyskilde, og lad os bare tage et atom som eksempel, og det udsender en foton. Og så sætter vi sådan et halvgennemsigtigt spejl her. Og det er sådan set ikke anderledes, end hvis man står og kigger i en butiksrude, så kan man se, hvad der er inde i butikken, men man kan også se en refleksion af sig selv. Hvis man gør sig lidt umage, når man laver sin butiksrude, så kunne man godt designe den, så præcis 50% af lyset blev reflekteret, og præcis 50% gik igennem. Og det er sådan en rude, vi forestiller os her. Så man kan stille sig selv spørgsmålet, hvad gør lyset? Og svaret er, at det bliver opdelt 50-50 i gennemsnit, men kun det ene eller det andet. Så man får aldrig et klik samtidig. Og det her, det er faktisk den fundamentale eksperimentelle test for at afgøre, om man har en enkelt fotonkilde. Det er lige præcis den her type korrelationsmålinger. Så det vil sige, at vi kan konkludere, at lys er partikler, og dem kalder vi fotoner. Så det er jo godt nok. Man kan lave en anden type eksperiment, hvor vi tager nu to af de her halvgennemsigtige spejle, og så tager vi to helt almindelige spejle. Og vi sætter vores atom op og lader det udsende en foton, og vi kan spørge, hvad det gør. Og det viser sig, at lyset interfererer. Så derfor må vi jo så konkludere, at lys er bølger. Og for et øjeblik siden var vi jo enige om, at lys var partikler. Man kan sige, at det bliver faktisk mere mystisk, fordi hvis man nu gentager det her eksperiment, så sådan et apparat her hedder et Mach Zehnder interferometer. Det er en anden ting, som man også bruger som en standard opstilling i moderne kvanteoptik. Og man kan spørge sig selv, klikker begge detektorer? Og svaret er nej. Det gør de ikke, fordi der er kun én foton. Men fotonen tager ligesom begge veje, så det sjove er, at ikke bare er der en bølge, partikel-bølge-dualitet, men man kan simpelthen have en enkelt partikel, som tager begge veje, så en partikel har virkelig fundamentalt også bølge egenskaber. Og jeg tror faktisk, måske mange af jer kender lidt til det her, men noget af det, der kan være interessant at spørge sig selv om, det er, hvad sker der, hvis man kigger? Hvad synes jeg, der er en detektor op her? Det interessante er, at det faktisk påvirker resultatet. Og fordi fotonen, den kan godt være to steder på en gang, men kun hvis man ikke kigger på den. Og det skyldes altså, at ved at blokere den her vej, så ødelægger vi den her interferens. Nu har jeg tegnet det sådan her. Igen er det selvfølgelig klart, at det her halvgennemsigtige spejl vil stadigvæk give anledning til, at den der detektor vil aldrig klikke samtidig som den der. Og der vil i gennemsnit være 25% klik her, 25% der og 50% der. Men de her to vil aldrig klikke samtidig. Så
Det er jo meget sjovt, og mange af de her ting, hvis man har man faktisk vidst utrolig længe. Jeg tror ikke, jeg er kommet meget længere end til 1925 endnu. Men spørgsmålet er, om det kan bruges til noget. Og det kan det, og det her det er faktisk et eksempel på en protokol til kvantekryptografi. Fordi hvis vi nu forestiller os, at vi havde to stakkels mennesker, som deler en eller anden hemmelighed, som de ikke vil have, at Google eller NSA eller hvem det nu ellers er, skal høre for meget om. Vi forestiller os, altså Alice gerne vil sende en besked til Bob, og Alice hun har udover et atom, så har hun også et halvgennemsigtigt spejl og et ganske almindeligt spejl. Bob har det samme, men derudover også to detektorer. Så kan Jørgen sende lyset ud via internettet. Det er sådan set lige meget, hvad det de sender ud via. Fordi det interessante er, at hvis en af de her arme bliver afbrudt, så kan Bob direkte se det i sin detektion, som jeg viste lige før. Så det vil sige, at det er et eksempel på, hvordan man kan bygge et system, hvor man kan kommunikere, uden at det kan aflyttes. Man kan simpelthen direkte aflæse på det transmitterede signal, om det er blevet aflyttet. Kvantecomputere er generelt set noget mere langhåret at diskutere. Det er svært at lave en helt så simpel historie om det som her, men bygger faktisk på de samme principper, at vi har at gøre med et objekt, som kan gå to veje på en gang. Og det er et eksempel på den parallelisme, der ligger indbygget i kvantefysikken, og som er den ressource, som er central i kvantecomputere. At mens en klassisk computer, jamen der er, vil den tilstand enten være 0 eller 1, og så kan man opbygge et stort register af en hel masse af sådan nogle tilstande, men i en kvantecomputer, der kan tilstanden være både 0 og 1. Så vi har kommet lidt tilbage til nogle af de ting, vi rent faktisk arbejder med. Og vi arbejder altså med de her kvantepunkter. Og det her det er et mikroskopbillede, der viser et kvantepunkt, der ligger på en overflade. Og de kvantepunkter, vi er interesseret i, er lavet af halvledermaterialer, og det er der flere grunde til. En af grundene er, at det er nogle af de reneste materialer, man kan lave. Men en anden grund er, at man kan indbygge dem, eller de er kompatibelt med eksisterende halvlederteknologi, så alle computere, mobiltelefoner, effektforstærkere og hvad ved jeg, er bygget på halvlederteknologi. Og det har man forfinet over de sidste mange årtier, så man nu kan lave for eksempel en struktur, som den, der vi ser. Den her har jeg lavet selv, og det er altså lavet med elektronstrålelitografi, hvor man så kan definere de her små huller og ætse dem ned i sådan en membran. Og som I kan se, den her pind her er en mikrometer, så det er ret krævende for den opløsning, man bruger. Grunden til, at det her det er den relevante skala, jamen det er fordi, det her fungerer som et Bragg-spejl. Hvis der skal være konstruktiv interferens, så skal længdeskalaen, periodiciteten i den fotonske krystal, skal passe med bølgelængden af lys. Og bølgelængden af lyset er, i det område, vi er interesseret i, er typisk omkring en mikrometer, men når det så kommer ind i det her materiale, som har et højt refraktivt indeks, så bliver det endnu mindre. Så kvantepunkterne er, selvom de består af måske 10 i 5. atomer, sådan cirka, så er de stadigvæk meget små på den her skala. Og som en sådan lille, måske illustrativ sammenligning, så er et menneskehår omkring 60 mikrometer i diameter. Så jeg lovede også at komme lidt tilbage til de fotonske krystaller. Og det er faktisk ikke noget, man har været opmærksom på så længe. Den første teoretiske artikel om fotonske krystaller kom i 87, men naturen har været klar over det i noget tid. Og et eksempel er en sommerfugl, og i øvrigt også en masse andre insekter og ting, man kan finde i naturen. Generelt set ting, der har chancerende farver, vil typisk være materialer, der ikke har noget pigment. Og det gælder for eksempel sådan en sommerfugl, ja. Den har ikke noget blåt pigment. Så det er en anden type farve, end hvad vi er normalt vant til. Og man kan også se det, hvis man kigger på det og kigger på sommerfuglen fra lidt forskellige vinkler, så kan man se, at der er sådan noget sjovt, lidt chancerende metallisk skær over det. Og det skyldes, at
at det er strukturfarver, det er ikke pigmentfarver. Så en pigmentfarve baserer sig på absorption, baserer sig på, at der er nogle farver, der bliver absorberet, og andre, der bliver spredt. Strukturfarver baserer på, at nogle farver bliver spredt kraftigere end andre, men der behøver ikke at være absorption overhovedet. Så hvis man tager den her stakkels sommerfugl og putter vingen i et elektronmikroskop, så kan man se, at der er igen nogle periodiske strukturer, som sidder i vingen. Og de her, det er igen med en periodicitet, der er nogle brøkdele af en mikrometer. Og i det her tilfælde skaber det så kraftig interferens for blåt lys, og betyder, at sommerfuglen er blå. Så vi er altså interesseret i den her type materialer. Man kan sige, at sommerfuglen ser flot ud, men har faktisk ikke en særlig kraftig effekt til det, vi er interesseret i. Giver det en kraftig spredning af lyset, i det her tilfælde det blå område. Men vi er interesseret i kraftigere effekter. Og når jeg vil komme tilbage til, hvad jeg helt præcis mener med kraftigere. Så et eksempel kunne være sådan en membran, altså en plade, hvor vi har ætset nogle huller i. Det er sådan set meget simpelt. Og man kunne stille sig selv spørgsmålet, hvad sker der, hvis vi placerer en lyskilde i? Så lyset bliver ligesom reflekteret i alle retninger. Så hvad gør et atom, der er i en anslået tilstand, man kunne forestille sig, at det vil udsende en foton i en ideel fotonskrystal, kan det slet ikke henfalde. Og årsagen er på mange måder utrolig interessant, nemlig at det, en fotonskrystal gør, det er, at den ændrer det elektromagnetiske vakuum. Et atom eller en hvilken som helst anden lyskilde, der skal udsende lys, jamen den udsender lyset hurtigere, hvis den kan koble til flere tilstande. Det er ikke anderledes, end hvis man har en spand og borer et hul i. Hvis man borer 10 huller, så går det hurtigere, end hvis man har et hul for vandet at løbe ud. Og det er ikke anderledes. Det, vi taler om her, er vakuumtilstanden. Så hvor mange vakuumtilstande kan atomet koble til? Og det er det, man kan ændre meget kraftigt med en fotonskrystal. Man kan sige, det, at lyskilden slet ikke kan udsende lys, det gælder i en ideel tredimensionel fotonskrystal. Vi arbejder med de her todimensionelle fotonskrystaller, fordi der har vi adgang til al den her dejlige værktøjskasse af halvleder nanoteknologi. Men det viser sig faktisk, at de er mere effektive, fordi man kan lave dem bedre. Og vi har det kraftigste, vi har målt, eller for en tilskyld nogle andre har målt, er en undertrykkelse af raten for, hvor hurtigt lyset bliver udsendt fra et kvantepunkt på en faktor 70. Så det er nogle ret voldsomme effekter, som man får ud af det her. Det, som vi så er interesseret i, det er mange forskellige strukturer. Jeg vil kun fortælle jer om den her i dag. Men det, man for eksempel kan gøre, det er, at man kan lade være med at lave hullerne. Igen, de her huller er lavet med elektronstråleleksografi, så man kunne lave hvad man ville. Man kunne lave en tegning af Anders Sand, eller man kunne lave de her huller. Det bestemmer vi selv. I modsætning til, hvis vi arbejder med sommerfuglvinger. Men noget andet er igen, at sommerfuglvingens effekt er faktisk meget svag. Så det, der sker her, er, at lyset kan udbrede sig i den her retning, men ikke i de her retninger, hvor den fotoniske krystal forhindrer, at lyset udbreder sig, eller at lyset overhovedet bliver udsendt. Så det vil sige, at hvis man sætter et atom, eller i vores tilfælde et kvantepunkt, inden i sådan her, så kan lyset nærmest kun koble til den her bølgeleder. Og det er illustreret her, hvor en illustration af et kvantepunkt, som sidder i sådan en bølgeleder og kobler præferentielt ud i den her bølgeleder. Der er flere effekter i spil. Man kan også med en fotonskrystal styre, hvor hurtigt udbreder lyset sig, så man kan lave den optiske tilstand her, eller man vil modificere sit elektromagnetiske vakuum på en sådan måde, at lyset bevæger sig meget langsomt. Hvis det bevæger sig meget langsomt, så kobler det kraftigere. Så vi kan altså på en gang forstærke koblingen til den her optiske tilstand, mens vi undertrykker koblingen til alle andre. Så resultatet er, at det er så forsøgt illustreret her, at langt de fleste fotoner bliver koblet ud her. Faktisk 98% af fotonerne bliver koblet ud i den, som vi for nylig har demonstreret, og som faktisk er med en stor margen den mest effektive infotonkilde på en chip, som er lavet.
Så næste skridt er at begynde at bygge de her ting sammen og begynde at lave, vil jeg sige, meget små kvanteberegninger. Så det bringer mig til min konklusion, at kvanteinformationsteknologi, som bliver et meget langt ord på dansk, det giver fundamentalt nye muligheder, og noget af det, der er sjovt ved det, er også, at der er rigtig meget ny fysik, som skal forstås undervejs. Jeg har ikke haft tid til at fortælle så meget om detaljerne i det, men der er rigtig mange meget spændende aspekter af, hvordan vækst virker lys og stof i sådan en nanostruktur. Så kvantepunkter er glimrende enkeltfotonkilder, og vi kan styre koblingen til vakuum, og vi kan styre udbredelsen af lyset med fotonskrystaller. Så vi mener faktisk, at vi med den teknologi, vi har her, ligesom har fundet byggestenene til at bygge fotoniske kvantekredsløb. Og det spørgsmål, vi stiller os selv og forsøger at besvare, er, kan vi sætte dem sammen? Så det er ligesom den retning, vores forskning begynder at dreje sig mere og mere i. Så jeg vil gerne slutte af med at takke resten af kvantefotonikgruppen, især Peter Lodahl, som leder af gruppen, og som ikke kunne være her i dag. Og tak for jeres opmærksomhed.